fået nogle kærester. OMG, er en rig? Ja, pisse meget. Fuck, hvor godt. Ja. Ej, fuck. Synes du ikke, det er koldt? Jo. Mor, kom med tæpperne! Ja, kom med nu. Ja. Er det det, hun er Nej! Min mor, hun er lidt vred, fordi at hun har kommet til at tage på. For en pisse lækker fyr. Ej, fuck hvor fedt. Hvad hedder han? Nicolas. Ej, et lækkert navn. Ring lige til ham. Ja. Hallo? Hej skat, det er bare fordi, kan du komme over? Skat, hvad mener du med det? Altså, jeg vil bare komme over, ikke? Jo, okay. Jamen, hvor er det? På Strandvejen 21. Okay, jeg kommer nu. Super, hej! Ej, jeg mangler kun et like på Instagram, og så skal jeg hilse på en ven over mig. Ej, hvor fedt. Har du set det, Christoffer lige lagt op? Nej, ej, jeg har en bare mave. Ja. Hej, skat. Men det må være en til dig. Hej. Er det her? Ja, bare sæt dig her. Okay. Og det er hende? Ja, det er hende. Det er min veninde. Nå, men hvor lang tid har I så været kærester? I en måneds tid nu her. Nå, det var da lang tid, hva'? Ja. Har I så fået lavet noget? Nej. Nå, skal I så til det snart? Nej. Skal I så ikke også snart ud i byen? Jeg tror lige, jeg skal på lidt. Men det er også Der er en toilet lige derovre. Så. Okay. Vi skal også i seng nu. Så sove til vi er også klar til festen i aften. Godnat.